Claus Pedersen, du er direktør for det nordiske marked i Kasam, og i dag i Stockholm har I præsenteret jeres nye og første produkt-lineup. Skal vi lige prøve at se på, hvad det er, vi får for pengene, hvis vi køber dem? Det kan vi godt, John. Jeg vil sige, at de første fem produkter, vi har lined op her, er i den samme familie. De fem produkter har de samme ting, som det er. Det er f.eks. dual core. Det er dual core, der sidder som minimum i alle produkter. Vi har udskiftelig batteri på alle produkter. Vi har mulighed for at kan udbygge hukommelsen med et SD-kort. Og sidst, men ikke mindst, så har vi også en dual SIM i vores telefoner. Så alle vores smartphone, vi har lanceret i dag, er med dual SIM. Så hvis vi skal starte fra en ende af, jamen så starter vi nede i omkring 750 kroner, som en retailpris er vores 3,5 tomme skærm. Den næste telefon, som vi har lanceret, er så en 4,0 tomme skærm. Igen, det vil sige, at nu får du et lidt større kamera, og du får et lidt større batteri, sammen med hele den familie, som jeg var inde på tidligere. Vi har lanceret en 4,5 tommer, som vi også kan få liv i her. 4,5 tommer, som på markedet kommer til at ligge på omkring 1.100 kroner. I forhold til 4 tommer vil jeg forvente, at den kommer til at ligge i små 900 kroner på det danske marked. Derudover så har vi lanceret en 5 tommer. Og inklusive den her 5 tommer, der har man faktisk også mulighed for at kan sætte en flipcase, som er med i pakken. Så du bestemmer selv, om du vil have den ren, eller du vil have noget beskyttelse oven på skærmen. Og derudover så har vi lanceret en 5,5 tommer. Begge de to telefoner kommer til at ligge på en retailpris på omkring 1.400-1.500 kroner. Så ikke nok med, at vi producerer nogen med nogle store skærme, og vi har nok set på markedet, at der kommer større og større skærme, men prisen også bliver højere og højere. Men vi kommer med nogle store skærme, der stadig er til kundevenlige priser, omkring 1.500 kroner. Jeg synes jo, det er et stort line-up af produkter, I har. Hvorfor skal der så mange til? Altså hvorfor ikke bare nøjes med en enkelt eller to? Jeg er jo glad for, at du spørger omkring det, John, at du ikke kommer og skælder mig ud over, at vi ikke har lanceret de 8 produkter, som vi var ude at sige for kort tid siden, at det nu er blevet positivt, at vi har lanceret 7 produkter. Men det, der nok er vigtigt at tænke på, det er, at Kasam er et europæisk foretagende, så der er meget, meget stor forskel på, om du sælger telefoner på det polske marked, på det spanske marked eller det nordiske marked. Men vi vil selvfølgelig gerne tilbyde alle vores kunder på det nordiske marked, specielt det danske marked, at de kan købe hvilket som helst produkt. Så vi har lavet aftaler med partnere, der kommer til at kan sælge de her produkter til de kunder, der ønsker de terminaler. Der er nok nogen, der vil bekymre sig lidt over det her med dual-core-processorer, ikke quad-core, som der jo ofte skal til at drive Android-telefoner. Der er jo nogle gange, hvis de har for lidt power i maven, bliver lidt træge at have med at gøre. Hvilke tanker har I gjort her om det, da I har valgt dual-core på de her telefoner? Ja, men vi har selvfølgelig gjort os en masse tanker om det, men vi kan også se, at forhold til, der er nogle kundetyper, der ikke behøver at skal streame en masse ting på deres telefoner og har behov for en stor arbejdskraft. De er villige til at betale måske lidt mindre for det, eller det, som nogen vil udtale sig om at sige, good enough, man vil kun betale for det, man har behov for. Men vi kommer selvfølgelig også med quadrocore-terminaler, og jeg har den ene liggende her ved siden af mig, som er vores Q4,5. Som kommer på markedet lige her i starten af december måned. Og derudover så kommer vi også til at lancere en quadrocore 5,0 tom skærm, som også kommer i december måned. Hvad er det for en kunde, der skal købe jeres produkter? Jamen, vi ser os faktisk som meget, meget bred. Jeg vil hellere sige, at vi er blevet sat på markedet for at udfordre de eksisterende smartphone-producenter på markedet. Så vi betegner os faktisk en lille smule som Onphone. Ja, vi behøver nok ikke at uddybe Onphone, hvad Onphone har gjort på telemarkedet. Det samme ser vi lidt som Kasam, lidt underdog. Vi vil gerne ud og udfordre markedet, så derfor kommer vi også til at tilbyde rigtig, rigtig store range af terminaler. Det her er kun begyndelse, John. Inden for meget, meget kort tid, så vil du få hånd i endnu flere terminaler, så vil du komme til at se rigtig, rigtig mange telefoner for os i den nærmeste fremtid.